Hej og velkommen til en tutorial her på tutorialmaster.dk. Det her er min første video, og i den her video der skal vi kigge lidt nærmere på Photoshop CS6 og hvordan du skifter øjenfarve i Photoshop. Det nemmeste måde at gøre det på, det er nok at tage din lasso tool her. Det er i hvert fald den måde jeg gør det på. Så zoomer vi lige lidt ind på øjet her. Så tager du din lasso tool og laver en markering rundt om øjet. Sådan der. Og så går du herind under Image, Adjustment og Hue Saturation. Eller Hue-Saturation. Og den trykker du så på. Og så kan du sådan set bare lege lidt rundt med hvad for en farve øjet skal være. Vi kan tage den op på 180, så den bliver blå. Og så kan du tage her Saturation. Den kan du for eksempel tage helt op på 40. Så du får en meget klar og blå farve. Og så gør vi sådan set bare det samme ved det andet øje. Nu gør det sådan ikke så helt præcist vel, men I kan gøre det meget mere præcist. Så Image, Adjustment og Hue, Saturations. Og så skruer den op på 180 som den anden. Og 40. Og så når vi zoomer ud her, så kan du se, at hun har fået blå øjne. Det var sådan set bare sådan, man gjorde. Det er i hvert fald den nemmeste måde, synes jeg. Så nu kan I se, at hun har skiftet fra brun til blå. Sådan er zoomet før. Og ja. Det var bare det. Det er sådan en easy måde at gøre det på. Håber I kunne bruge den her tutorial til noget. Og hvis I kunne, så husk at rate og comment og subscribe og alt det der. Og så ses vi vel igen i næste video. Ha' en fortsat god dag.